Til Fantastisk Video Podcast. Ja. Ja. Hvem skal starte i dag? Hvis nu jeg starter, ja, så har jeg også nogle announcements og ting at sige bagefter, ikke? Jo. Ja, godt. Vi har fået nogle bøger. Det er godt. Og det er ikke så stort og spændende den her uge, men Michael Mamey Spaceside, som er nummer 2 i Planetside-serien. Ja. Ikke så meget at sige om de der, sådan, der er fortsat. Der er fortsættelser. Og det vil være nu her, Laura K. Hamilton, Serpentine, eller sådan en Serpentine. Okay. Serpentine vil jeg sige også. Ja. 90 kroner. Det er nummer 26 i Mr. Blake Vampire Hunter-serien. 26. Det var en fantastisk serie, det første start, og så gik det helt amok, og så var det bare 666 hele vejen igennem, og så var det lige lidt for meget, ikke? Så, ja, det synes jeg i hvert fald. Ja, yeah, blød, ja. Yeah. Richard Baker. Yeah, nej. Rest is writing. Og det er også nummer 2 i Break Up Empire's serie. Så, en hel masse fortællinger. Så, det behøver jo ikke at være mindre gode af. Nej. Så vi har fået en lille smule rollespil, ikke ret meget, men vi har fået Acute Paranoia. Det er virkelig en god titel. Ny Paranoia-box til 450. Det er rimelig tunge, men der er altså også virkelig, som der er mange bøger, og nogle kort, og nogle terninger og ting og sager. Så det er paranoia. Mere paranoia. Mere paranoia. Og til Savage World har vi fået Sherwood, The Legend of Robin Hood. Og det synes jeg bare er super. Ja, yeah, det er ret sjovt. Skal Robin Hood-historie. Så kan man være Friar Tuck. Den der, der ikke laver en hukospis. Nej, jeg har ikke den. Jeg tænkte bare, at den oplagte den, den figur at være for. Den er måske lidt tynd, men den igen. Så ja, det er godt. Så har vi fået en hel masse af de der forskellige lækre artbooks, der er fra Taschen. Ja. Rigtig mange. Og jeg ved, at det blev vist ind over filmen lige om lidt, så vi har ikke taget nogen af dem med, fordi de er store, og de er tunge, og så kan vi lave en collage i stedet for. Men vi har fået, for det første har vi fået nogle tegnet der. Ja. Vi har fået lækker Crazy Cat Complete. Og vi har fået noget Little Nemo, og vi har fået noget til neurotisk sektion, Tom og Finland, og ja, vi har fået Dominant Wives and Other Stories Extension. De er virkelig fede. Og til bogsektionen har vi fået noget James Bond Archives, og noget Star Wars Archives, og noget Mickey Mouse Archives, det og flotte, store og lækre, den der Golden Age of DC Comics, som, kæmpe, som kostede 1600, synes vi, at vi har fået nu. Nu er den kun til 500, så det er jo, så kan man jo lige tune ind, ikke? Og så har vi fået sådan nogle søde små bøger, der hedder Little Book Of. Og yeah, der er til X-Men og Captain America og Batman og andre forskellige. Og hver af dem indeholder gamle covers og historier om og ting, og det er, ikke? Og de er altså ikke startet sådan, men de koster også kun 80 kroner. De er virkelig fede. Virkelig fede. Ja, så. Sejt. Så får du da også noget. Ja, så siger jeg noget. Der er kommet Basquiat fra Self-Made Hero, som er en biografi om kunstneren Basquiat. Og det, der gør den her ekstra interessant, er jo, at det er en dansk tegner. Søren Mosdal, eller Mosdal, jeg er ikke helt jeg sikker på. Jeg tror Mosdal, men Mosdal. Søren, du må komme ned og rette os. Ja, vi er ikke præcis, helt sikre vi på. Vi ved ikke lige, hvordan det er. Og Julian Vologe, det siger jeg sikkert også endnu mere forkert, så kan Søren også rette os på den. Men det er simpelthen en biografi. Det er jo den her Art Masters-serie. Og han er jo bare ligesom en del af New Yorker kunstnermiljøet i 70'erne og 80'erne. Så fedt, hvis man har en interesse i Basquiat. 180 kroner koster den. Så er der kommet en virkelig, virkelig barsk, men også utrolig smuk sag. Kim Suk Gendry Kim. Ja, det var sikkert... Det er fuldstændig drab af det navn. Grass. Det lyder som om, det er en koreaner. Det er en koreaner, ja. Den måde, den læses. Ja. Præcis. Og det er simpelthen historien om en... vi følger en pige fra, hun er lille. Og så hvordan under besættelsen af Korea og japanerne og krigen og sådan noget, hvordan hun bliver sexslave. Så det er altså en relativt barsk historie, men den er virkelig flot tegnet. Jeg tænker, den er sort, hvid og gritty, er det det, du siger? Det er det, jeg siger. Den er sort, hvid og gritty og leger virkelig med sådan det her med at lade blikken flyde ud nogle gange og sådan noget. Det er virkelig, virkelig flot. Ja. Men absolut en barsk sag. Jeg synes, der kommer mange i øjeblikket af tegnesager om folk, som har været på forskellige måder interneret. Ja. Det er jo jeg meget ikke, fint det at få fortalt nogle af de historier, ikke? Men det er ligesom, der er blevet åbnet for ja, mulighederne for at komme af med nogle af de følelser, man har haft i forbindelse med. Præcis. Så. Men ja, men en lille warning, at den er meget barsk, men 270 kroner. Ikke for børn. Ikke for børn. Absolut ikke for børn. Det er den her til gengæld. Best Friends, vi følger Shannon, som går i 6. klasse, og hun er egentlig en del af den her populære gruppe, som bare bliver kaldt The Group, og alle hendes venner er mega seje, men samtidig så fordi de går i 6. klasse, så er der også nogle ting, der er ved at forandre sig, og lige pludselig så har hun meget svært ved at finde ud af, hvad er det egentlig for nogle tv-shows, der er fede, og hvad er det for noget musik, man burde lytte til, og sådan noget. Så hun begynder ligesom at
frygte, at hun bliver skubbet ud af den her gruppe. Mm. Så det, den her handler om, er simpelthen at finde sig selv. Og finde ud af, hvem er jeg, selvom alle mine venner lytter siger, til noget. Det er det, jeg bør være. Ja, præcis. Og en utrolig fin streg, den er lavet med. Og helt sikkert, altså nu er det selvfølgelig, den er jo på engelsk. Men det er fedt, at der er noget til den her aldersgruppe. Og det er de jo meget. Det er godt sted at gå i gang, hvis man skal øve sit engelsk. Præcis. Ja. Og den koster kun 120 kroner. Og lidt i samme bag, lidt ældre, er der kommet Pumpkinheads, en virkelig sød historie om to venner, der har arbejdet sammen i en pumpkin, på sådan en pumpkin patch, som er sådan en sommer gig. Og Rainbow Rowell. Ja, præcis. Hun er jo hun er virkelig god. Runaways, så. Præcis. Ja. Og de har arbejdet sammen hele high school, og nu ved de, at de skal ligesom til at videre, så det er deres sidste dag på The Pumpkin Patch, og må ikke, de kan få et eventyr ud af det, i stedet for at sidde og være ked af det. Det er en virkelig sød historie til 165 kroner. Marvels Decade-serie er nu nået til 10'erne. Jeg synes måske, det er lidt premature at udgive den, men... det er heller ikke bare heller ikke sådan Marvel'ne tjens... Ja, jeg ved ikke. Det er for tæt på, hvordan man måske det rigtige. Der er nogen, der må sige, godt klar over, 19 ikke er slut endnu. men lad nu det ikke. De skulle jo, et eller andet sted skulle de jo bevæge sig hen, og det var så 10'erne. 225 kroner koster den samling. Så hvis I føler nogle af historierne, nogen I har set før... Ja, så er det nok, fordi det nok, de var fordi... sidste år nogle af. The Forgotten Queen er en Valiant-udgivelse, som handler om en heks, som tidligere også har rejst med mongolerherren. Mongolherren, eller mongolerherren, jeg ved ikke, hvordan man siger. Mongolherren. Mongolherren. Og det hun kan, det er, at hun kan, enhver kriger, hun støder på, kan hun inficere hans hjerte, så han får sådan en uslækkelig tørst for kamp og blodudgydelse. Og det er ligesom det, hun kan. Og nu, det er godt eller skidt. Og nu hun så ud og vandrer igen, så må hun ikke, der følger lidt ballade med. Foregår den sat tilbage i tiden, eller render hun rundt nutidigt og inficerer folk? Nej, den foregår i tilbage i tiden. Ah, okay. Men det er... ping! Går ja, præcis. Men det er virkelig blodsprøjtende, og det er lidt sjovt, at det sådan er hende, der går rundt og sætter tingene i gang. 90 kroner koster den. Så er der kommet en bunke af weird crossovers, som jeg synes, vi skulle nævne. Harley Quinn og Poison Ivy møder Betty og Veronica fra Archie-universet. Det er ikke det mærkeligste, fordi... Glemte jeg sige 155. Nej, undskyld, ja. For det mærkeligste, det er Archie vs. Predator til 165 kroner. Og også i den rimelig mystiske ende, Vampirella vs. Reanimator til 165 kroner. Ja. Og så det er så ikke en crossover, men jeg vil stadigvæk lomme den lidt sammen med sådan i kuriosa afdeling Elvira, Mistress of the Dark Time Scream, som der ikke er pris på her. 165. Fy kendt, hvor ikke snakket. Det var i hvert fald ikke mig. Nå, noget andet, helt andet, det er Neil Gaiman og Colleen Durant's Snow Glass Apples. Rigtig flot hardcover, som jo er en genfortælling af Snehvide, hvor den er gjort endnu mere mørk og ubehagelig. Og, jeg synes ikke, den var slem nok, eller? Nej, præcis. Så nu skulle der nogle afhuggede, bloddryppende hoveder til, for det virkelig føltes som Snehvide. Til 165 kroner, en rigtig flot udgave. Sidst, men ikke mindst, er der også kommet lidt dansk, faktisk jo i samme serie. 13, bind 20 og bind 21, det lyder så underligt, når man siger det, men serien hedder jo 13, er nu kommet, og de koster begge to 148 kroner. Der skal man jo selvfølgelig nok starte med at læse de foregående, men hvis man er med, så er de altså kommet nu. Det er meget fedt, ja. Og det der er basically de to første bind i anden cyklus, så man behøver ikke have læst hele den gamle nødvendigvis. Det er en ny historie, og en ny folk. Men altså, det er meget god idé at læse træt, hvis man ikke har. Det var, hvad jeg havde. Så vil jeg sige noget om de ting, der sker i den nærmeste fremtid. Ja. Altså for eksempel på lørdag, som er den 24. i 8. fra kl. 12-14, der har vi Sabine Lemire og Rasmus Reinhold på besøg. Og de vil fortælle lidt om deres arbejde med Mira, som jo er en tegneserie for teens. Måske rettet mest mod piger, men jeg vil sige min 14-årige synes jeg er ret genialt, så behøver jeg ikke at udelukke det. Nej. Og de vil selvfølgelig også signere, og der er sådan et eller andet sejt lille hæfte, som man kan få lov at få gratis, hvis man kommer ned forbi. Så kom ned forbi og hils på dem og snak med dem om, hvordan det er at lave tegneserier. Ja. Så på næste lørdag igen,
Ja. Der har jeg selvfølgelig skrevet datum, det var rigtig smart, men den lørdag, der kommer efter den 24. Det vil være den 31. Ja. Der er vi i Holbæk. Ja. Fordi der er nemlig et arrangement, der hedder BAM. Ja. Som er børnelæse-event. Ja. Fra klokken 10 til 14 i Holbæk Slotcenteret. Og der kan man komme ind forbi og kigge, og der er vi, og jeg tror, der er en hel masse små forlag og ting og sager. Og så kan man se lidt på, hvordan ser verden ud af tegneserier og bøger og ting og sager. Og det er så specielt orienteret mod, at man kan tage sine yngre med, sådan som man kan se på, jeg tror det er rettet specielt mod de unge, altså. Ja. Sejt. Ja. Og torsdag den 5.9. Mm-hmm. kl. 19, der har vi jo foredrag med vores allesammen Peter Madsen. Ja. Og det handler om 40 år med Valhalla, fordi i oktober fylder Valhalla jo præcis 40 år. Sådan. Og han har altså tænkt sig at sidde og snakke og så videre, og vi skal lige starte med at sige, at det foregår ikke her. Fordi vi havde planlagt, at der skulle komme hen mod 200 mennesker. Så det er i Indre By Kulturhus. Det er vigtigt at notere sig, at det er i Indre By Kulturhus. Det er også vigtigt at notere sig, at fordi der er begrænset med pladser, så skal man altså gå ind nu og booke en billet. Ja. Det er gratis. I er velkommen til at komme alle sammen. Men det, man går ind og booker en billet, så vi er sikre på, at der er plads til jer. Ikke? Præcis. Det. Og det bliver et rigtig super event. Ja, det glæder vi os til. Og sidst men ikke mindst, lørdag den 7.9. der får vi besøg af Susie Bæk, fordi der kommer en ny Nofret. Så fra 12 til 14 sidder hun hernede med en ny Nofret, og vi ser det er Nofret nummer 0. Så hvis du ikke kender Nofret i forvejen, så kan du tjekke ind her, hvis du er stor Nofret-fan ligesom flere af os andre. Så kan du også tjekke ind igen. Ja, lige præcis. Ikke også at få en fin lille tegning af Nofret og snakke med Susie om hendes tegneserie. Og det tror jeg, hvad der var af oplysninger for nu. Ja. Kan I have en rigtig god dag? Tak for det.